shoot it out, man. Ah. Ah, don't bomb that, did I? Jeg har en ting, jeg vil vise dig. Det er en kontrakt til Fartu Ulysico. Nej. Kan du tænke det? Ja. Det er godt. Skriv under. Hej Oliver. Hej coach. Vi kan ikke bruge dig her i fulden mere. Hva? Hvorfor? Du er pisse ring.